Det her, det er min chill station i dag. Jeg ligger her med dyne, sådan et eller andet bjørne fortæppe, og så ligger jeg med kaffe, fresh brewed kaffe, og så bare ser gamle episoder af Respawn. Oh. Oh, internet family. Klokken er 3 nu. Jeg er simpelthen bare ligget på sofaen og fuldstændig crushed. Altså, jeg ved ikke, hvor mange episoder af det gamle Respawn. Nu kan jeg slet ikke mere. Jeg tror, jeg vil ud, at han har luft. Gør et eller andet. I hvert fald, han har frokost først, og så han har luft. Tror jeg, det er planen. Hey, børn, det er lige til koncert. De finder hinanden efter. Ej. Ja. For satan, mand. Ja, ja. Hvem har taget det? Nikolaj Jakobsen, om han vinder nok en... Jeg har lige pakket mine ting sammen og fået noget forrest i børste tænder. Og nu tror jeg, vi kører ud til vandet. Vi lige ser, hvad der sker derude. Måske lige få en kop kaffe og lidt family time hygge. Vi kommer ud til Blåvandstranden, og altså, vejret er awesome. Der er solnedgang, sådan her om, det er vel 3 kvarter. Solen går ned her om vinteren i Danmark klokken, hvad er det, når er det, smager? Er det halv et? Halv to? Så nu vil vi lige gå rundt lige og kigge lidt her. Esme er jo kommet herude, altså hele vores barndom. Altså, vi er gået her tusindvis af gange. Og dernede, der står der en dyr, der flyver med en drone. Live to win. Sidste gang Esme og jeg, vi var herude, det er nærmest... Jeg tror nærmest, det er et år siden, når vi var her, hvor vi stod her, hvor det bare blæste fuldstændig vanvittigt. Vi kunne næsten ikke stå op på dem her, fordi vi var ved at blive blæst ud over. Ja. Cool story, bro. Nu tror jeg, vi er nede til vandet. Smid lidt smut, traditionen tro. Og så kan jeg ellers se, hvad det byder på herude. Så kan jeg have noget kaffe eller lidt andet. En lille kop kaffe. Det er fuldstændig fucking vindstille hernede ved vandet. Ej, hvor er det bare fantastisk. Det er simpelthen så befriende at gå hernede. Man kan virkelig gå og samle tankerne. Det er rigtig stor fan af. Virkelig, virkelig stor fan. Jeg ved, hvis I bor ved vandet, om det er en eller anden sted, så ved I bare, at den her fyr her er meget awesome. The parents, de tager afsted nu, og jeg skal ind til Nina. Jeg skal ind og spise, så... Jeg skal ind og sige hej til Molly igen. Kan I have det? Ej, det bliver noget værre svineri, det der, Molly. Ja, det gider du selvfølgelig ikke. Vi kommer til Brøndby station nu, og vi skal med toget til Aarhus her om 20 minutter. Hej, Lille, forresten. Hallo. Hallo. Hvad hedder det? Jeg nåede kun at filme Molly hjemme ved jer. Det er også det vigtige, vi Ja, det er sgu hyggeligt. Vi kan følge hjem til Aarhus. Ja, til Aarhus. Nej, til dig, Aarhus. Jeg tror, jeg har det hele, Nina. Fuck, 112.
Vi kommer til Aarhus nu, og det er virkelig, virkelig koldt her. Det er helt vildt, mand. Men anyways, jeg vil sige tak, fordi I så med til vlog. Vi ses frisk i morgen til en ny dag, en ny bades og masser af alle ting og alt muligt også. Så have en god uge med family. Tak fordi I ser med. This could be the start of something new. Maybe I could brighten up your days, filled with skies so blue. And on cold nights I'll make the soul shine bright through your body with the brand new feeling, so hold tight. And honestly I thought that I was passing through that night that I met you. Ved det jul, når en sådan lokal genbrug er gået mok? Det er næsten sådan helt jule rape det her. Næsten. Hold kæft, der er meget, mand.